Lore og Nordisk Film er gået sammen i dag for at give kaffeelskerne en helt speciel oplevelse. I dag er det Danmarks allerstørste biografdag, og nu er det altså også Danmarks allerstørste kaffedag. Vi har for Lore valgt at gå sammen med Nordisk Film, fordi biografen rummer mange af de ting, som vi også gerne vil som brand. Det er hverdagsnydelse, det er eksklusivt, og så er det for alle. Samarbeidet mellom både dansk reklamefilm, Nordisk Film biografer og Lore har vært så godt, særlig fordi at eksekveringen mellom alle tre parter har vært prima. Og det vil også gjesten oppleve når han eller hun så kommer inn i våre biografer. Her i Lyngby og i Fields, der har vi sat aromakanoner op, hvor vi så vil spraye kaffe og aroma ind, når vores reklamefilm bliver vist på skærmen. Og det har vi gjort for at pirre sanserne, så folk kan dufte kaffen, når de ser vores reklame. Og vi er super spændte på at se folks reaktion, når de kommer ud derfra.